Klar. 10. 3, 2, 1. Kør. Og vi skal til højre 2. 100 top. Og 140. Til top ved hegn, og det går ned. Og 140. Højre 4 skær. 40 top. 100 højre 4 skær. 80 venstre 5. Lang, hold højre. Højre 4, pas på. 80. Venstre 3, væk. Lukker. 60. Den lukker. 60 til top. Går i højre 4. 60. Venstre 3 op. Og 300. Der er 300 til chikane. Og det er på toppen. Og den ind fra venstre. Og 200. Ja. 200 til venstre, 2 væk. Og der går vi på grus. Pas på. Venstre 2 væk. Vi går på grus. 260. 260. Til top ved den store busk. Og der 80. 80 top ned, og den går hurtigt i Ej, for satan da. Nej. Hold fast! Ved du hvad, der narrer mig? Nej. De tilskuere derude. Det er løgn. Vi skal ud. Der kommer flere biler. Ja.